Hej. Nu skal vi altid skyde igen. Vi tager den første gang. Eller anden gang. Skal vi nemlig skyde lige der. Ja, nu skyder jeg med først af den lyd. Og så skyder jeg med den her lyd. Det er slå. Så skal jeg lige slutte den her basalve eller blå. Ja. Nu skal vi skyde på den anden vej. Og det er for eksempel sådan der. Sådan der. Nu starter vi den her. Nu skyder vi igen. Vi skal godt vise mange øvelser jeg har. I kan godt se nu. Ja. Så skal jeg lige prøve, den virker. Ja, den er bare lige bagud. Den kan ikke komme frem. Den virker ikke med på mig. Ja. Nu har jeg brugt den op i min hoved. Det var lige hovedet. Ja, det var det nemlig. Nu skal jeg have dobbeltkæde. Nej, det virker jo ikke. Det var ikke præcis. Det var lidt for sent, når jeg ramte den. Men nu prøver jeg lige igen. Ej. Ja, nu virker den lidt. Og jeg kan spille med den her bil og den her bil. Ja, men min bedste bil, det er den her. Ja. Og jeg kan skyde sådan der. Og jeg kan også skyde sådan der. Og jeg kan også skyde sådan der. Så jeg har 3 slags til skyde. Hovedet kan jeg godt gøre sådan der, og sådan der, og sådan der. Og med mave herover, så kan jeg gøre med sådan der. Ja. Nu skyder vi lige igen. Nu går vi bolden lige præcis på igen. Prøv at skyde med stiv. Ja. Jeg kan lave mange øvelser. Mange eller. Nu skyder jeg bare lidt derovre. Så er vi slut for i dag. Så skal jeg lige hente de også dine anden bolde. Og spiller på Sorby. Det gør jeg nemlig. Ja. Nu skal jeg bare de væk. Jeg faldt lige. Det var langt. Skal vi skyde igen? Skyde igen. Skal vi skyde igen? Det var godt nok meget. Og tak for videoen. Og velkommen til videoen. Hej hej. Tak for i dag. Vi ses.